Hej, jeg hedder Yvonne Andersen. Jeg er født i 1963 og bor i Vejle. Jeg har lavet sådan en lille video her for at kunne præsentere mig selv. Jeg har en hel del erfaring. Specielt inden for kortfilm, men det er også blevet til novellefilm, det er blevet til reklamefilm og lidt teater. Jeg elsker at få udfordringer. Det er også derfor, du ser mig her. Jeg håber på, at du har en god rolle til mig, hvor du kan udfordre mig. Hvis du tænker, at jeg er interessant at snakke med, kan du ringe til mig på 22 70 13 16, og jeg håber så meget på at høre fra dig. Vi snakkes. Hej.